Hej venner, i dag viser jeg, hvad man gør, hvis Windows Hello ikke finder kameraet til ansigtsgenkendelse. Først går vi til indstillinger. System. Rul ned her. Find avancerede indstillinger. Klik på tilføj yderligere indstilling. Tilføj Hello. Nu har du Windows Hello. Husk at tilføje alle de apps, du skal bruge. Uden dem virker det ikke. Sådan skal det se ud. Næste trin er at gå til tjenester. Deaktiver Windows biometri her. Windows Biometric Service. Den skal være stoppet. Her er min stoppet. Tryk på stop eller højreklik og vælg stop. Gå så til C-drevet Windows System 32. Find Windows Bio Database. Åbn og slet filen. Sådan. Start derefter den proces, du deaktiverede i tjenester. Her er Windows Biometric Service. Det var det hele. Husk at like og abonnere på kanalen. Håber det hjalp. Farvel.